rullet ned af Mount Everest. En kæmpe penis. En nærepenis. Ja. Er du rundtosset, Kimi? Så er der interview. Så skal vi lige sætte den på plads. Kimi, er du rundtosset? Nej. Ikke særlig meget, vel? Og Simone, hun er så stærk, at hun tager penisen helt selv og lægger den over. Og så står Peter og er sur der i baggrunden. Hej, legede vi lige at sige igen. Jeg får faktisk min røv. Må vi se, om der kommer nogle blå mærker?